Velkommen til. I denne video der skal vi bygge to HMF-filtre helt fra bunden af og beklæde dem med make make beton Som nævnt i sidste video, så skal vi nemlig indrette et akvarie til multisikliderne, og det skal det ene af filterne specielt bygges til. Jeg håber, I har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. Hvis du ikke er bekendt med, hvad et HMF-filter er, så er det et forholdsvis stort indvendigt filter, hvor vandet siver igennem en svamp, for så at blive pumpet tilbage og hele tiden cirkulere sådan. Meget enkelt, men enormt effektivt. Det er faktisk gået hen og blevet mit foretrukne indvendige filter. Hvis du vil se mere om forskellige filter samt hvordan de virker, så vil jeg anbefale dig at se videoen ved navn Filter del 2 – Valg af filter til akvariet. Der ligger et link i beskrivelsen til denne video. Det første af de to filtre er et helt normalt HMF-filter, bare hvor vi ikke lader det fylde hele akvariet dybde. Vi bygger nemlig en 3D-væg, som står midt i akvariet i den ene side og fungerer som den ene væg i HMF-filteret. På den måde fylder det ikke lige så meget i akvariet, og så ser det samtidig langt bedre ud. Ud af 3 mm plexiglas skal er en stor plade, som skal være væggen, samt to små stykker, som skal monteres i top og bund for at afstive væggen og holde HMF-filter-svampen på plads. Det er 16 cm dybt. 15 cm bredt og 29 cm højt, som er akvariets indvendige højde, men du kan naturligvis lave det i de mål du ønsker. Husk på at alt det vi kan se, som giver 3D-effekten, kommer uden på disse mål, da det er indvendige mål. Det andet af de to filtre vi skal bygge, bygger på samme princip, bare hvor det ikke går helt ned til bunden af akvariet, så fiskene kan svømme ind under det. På den måde tager filteret intet bundareal i akvariet. Jeg skærer tre stykker plexiglas ud i det ønskede mål, så de danner tre af siderne af en firkant. Der skal jeg hul i den ene plexiglasplade, der hvor svampen skal være. De tre stykker plexiglas lige med sammen med akvarievenlig silikone. Bunden vil jeg gerne have skrå, dels for et mere dynamisk udseende, men også for at samle skidtet bagerst i filteret. Filteret bliver indvendigt 11 cm dybt, 16 cm bredt og henholdsvis 15 og 17 cm højt, da bunden skråner. Men du kan naturligvis lave det helt, som du vil. Jeg kan bare godt lide, at man kan få hånden ned og komme ordentligt til, så det ikke er besværligt at vedligeholde. Når silikonen tør, så påføres der PU-skum. Sørg for at få et godt dækkende lag, gerne helt ud til alle kanterne. På den måde kan du efterfølgende skære det til, som du gerne vil. Jo bedre en idé du har om, hvordan resultatet skal se ud på dette stadie, jo mindre skum vil du være nødt til at skære bort. Når PU-skummet er tør, så se hvordan det ser ud i akvariet for en bedre idé om resultatet. Skær derefter det uønskede PU-skum væk og lav grundformen til din beton. Husk at betonen har en vis tykkelse, så riller i skummet og den slags skal mindst være et par centimeter tykkere end det færdige resultat. Med pu skummen skåret til den ønskede form er vi klar til at påføre betonen. Sørg for at give det et komplet dækkende lag. Det bør minimum være omkring en halv centimeter tykt. Du kan dog sagtens give det et tykkere lag der, hvor du ønsker det. Jeg har bevidst lavet lidt for meget beton, og derfor bruger jeg det til at konstruere nogle kunstige sten og klipper. De er bygget ud af PU-skumresterne og så beton udenpå. Lad betonen tørre i skyggen i et døgns tid. Fugt det løbende i tørreperioden, især i starten. Du kan med fordel også pakke det ind i plastik, for at det kan holde på fugten og ikke tørre for hurtigt. Når du maler betongen, så start med den mørkeste farve. Med den giver du et komplet dækkende lag. Når det er tørt, kommer du lidt hvid maling i farveresterne og dupper så et lidt lysere lag på betongen. Dette kan du gentage så mange gange du ønsker, hvor du hele tiden kommer lidt mindre maling på, som er lidt lysere. Forestil dig, at sol, vind og vejr har påvirket og bladet stenen igennem mange år. Igennem hele denne proces anbefaler jeg, at du har handsker på. PU-skummen synes jeg er det sværeste at få af hænderne. Betongen er nemmest at få af, men den tørrer huden, så handsker er en rigtig god idé. Et døgn senere, når det hele er tørt, kan vi lime vores 3D-vægge fast i akvarierne. Sørg for at placere dem og tjek, at det hele passer og kan være der, før du begynder at lime det fast med akvarievenlig silikone. Du kan med fordel placere akvariet, så tyngdekraften hjælper med at holde alle delene på plads, imens silikonen tørrer. Det er nu over en uge senere, og det hele er tørret godt igennem. Jeg starter med at rense akvarieglasset, da det er blevet beskidt under processen. Derefter fjerner jeg også noget af det overskydende silikone. Herefter fylder jeg lidt vand i, for at sikre mig, at bunden af HMF-filterklippen er vandtæt. Jeg får selv sprøjtet lidt vand ud, men efter at have lavet det stå i et stykke tid, kan jeg konkludere, at det hele er tæt. Så skal svampen skæres til. Jeg laver svampen cirka 1 cm bredere end selve hullet, så den sidder stramt i. Pas dog på, at det ikke bliver for stramt, da det kan begrænse mængden af vand, der kan sive igennem og dermed overfladen i svampen. Denne her svamp er 10 cm tyk. Du kan i de fleste tilfælde nøjes med en, der er 5 cm eller måske en, der er tyndere. Jeg vil anbefale en PPI på 20 eller 30 til det her formål. PPI står for pores per inch og angiver, hvor meget overflade svampen indeholder. Da det skal bruges til at se klider og være fremtidssikret, så går jeg med 10 cm i tykkelsen i begge disse HMF-filtre, især fordi, at de jo ikke kan fylde den fulde dybde i akvariet, som man normalt vil have. Med svampen skåret til, sætter jeg den på plads og tjekker, at det hele passer. Den er våd, da jeg har skyllet den godt og grundigt igennem inden. Bemærk, at hverken svampen eller stenen går helt op til kanten. Det vender vi tilbage til om lidt. Jeg vælger at drive disse HMF-filter med et powerhead for kraftig filtrering og god cirkulation. Det er et StreamOn 1800 powerhead fra Eheim. Udstrømningen på powerheadet passer med et 40 mm PVC-rør, hvor jeg bruger en 45 graders vinkel. Så saver jeg et hul i svampen lidt for lille, så det kommer til at passe stramt i og blive holdt ordentligt fast. Det er nemlig kun svampen, der holder powerhættet. Derefter sætter jeg begge dele på plads i HMF-filterklippen. Jeg begynder derefter at fylde vand i for at teste det. Når du beslutter dig for de indvendige mål til sådan et filter her, så husk at være opmærksom på, at det ikke kun er svampens tykkelse, der skal være plads til, men også selve powerheadet. Du ønsker ikke, at powerheadet skal røre bagvæggen, da det så vil larme. Jeg fylder først for meget vand i, for at se, hvordan det vil opføre sig, hvis dette skulle ske. Jeg ønsker naturligvis ikke, at powerheadet skal flytte vand ud over kanten på akvariet. I tilfælde af, at svampen stopper til, så er det vigtigt, at vandet kan løbe over kanten på HMF-filterklippen, Alternativt ville filterrummet nemlig kunne tømmes, og vandstanden komme så højt op, at det løber over kanten på akvariet. Tidligere nævnte jeg, at vi ville vende tilbage til dette, og det er det, vi gør her. Det er nemlig virkelig vigtigt. Det hele ser fint ud, fungerer som det skal, og er meget pænere end et almindeligt indvendigt filter. Samtidig med, at det skal rense sjældnere og er mere effektivt. Måske har I bemærket, at der er et par steder, hvor der er gået hul i betongen. Dette er formentlig sket under transporten. Dette reparerer jeg naturligvis, inden vi i næste video flytter fiskene over. Det kommer til at foregå med en smule flydende beton, og så maler jeg det igen, for at være sikker på, at overfladen er forsejlet med Colorfix. Hvis du ønsker flere detaljer omkring brugen af beton og Colorfix, så vil jeg anbefale dig at se videoen, hvor vi bygger en vandsten helt fra bunden af. Der er et link i beskrivelsen under denne video. Inden længe kommer der også videoer, hvor vi bygger flere forskellige 3D-baggrunde og tager flere detaljer med, end vi har i denne video. Så hvis det er noget, du vil se, så vil jeg anbefale dig at abonnere. Det er helt gratis, hvis du ikke allerede gør det. Følg også gerne med på Facebook, Instagram samt like og kommenter på videoerne. I næste video der flytter vi multisikliderne over i deres nye akvarie. Jeg håber, du vil se med. Tak.